Livet på jorden er tæt forbundet i en lang række lokale og globale økosystemer. Biodiversitet betegner variationen af liv inden for både gener, arter, økosystemer og er et udtryk for, at mange forskellige arter, f.eks. For planter, dyr, svampe og bakterier, hver især er med til at opretholde deres forskellige levesteder, hvad enten det er i vandet, i luften eller på landjorden. Mennesket indgår selvfølgelig i disse økosystemer og spiller på mange måder en helt afgørende rolle for at opretholde biodiversiteten. Hvad der udgør et godt livssted eller habitat afhænger af mange forskellige faktorer, for eksempel temperatur. Selv små ændringer kan have store konsekvenser. Hvis det for eksempel pludselig bliver for varmt til, at en bestemt plante kan vokse på et livssted, kan det få betydning for alle niveauer i fødenettet og biodiversiteten kan pludselig blive reduceret betydeligt inden for det pågældende økosystem. Is, tørke, vand, brand, storm og vulkanudbrud er eksempler på naturlige forhold, der kan ændre et levested. Men de største trusler mod dyr og planters levesteder kommer i dag fra os mennesker. For eksempel i form af global opvarmning, forurening og skovehugst. Økosystemer med en høj grad af biodiversitet er mere modstandsdygtige over for f.eks. For sygdomme, klimaændringer eller næringsstofpåvirkninger. Det gælder også for de enkelte arter. Jo større genetisk variation i arten, jo mere robust er arten over for påvirkninger af økosystemet. Vi mennesker har heldigvis en særlig mulighed for at handle aktivt og beskytte levesteder, økosystemer og biodiversitet. Det kommer også os selv til gode, for eksempel fordi medicinalindustrien ofte udvikler ny medicin på grundlag af planter og dyr. Og en art som bierne spiller en vigtig rolle i bestøvningen af planter, der er afgørende for fødevareproduktionen for mennesker. Derudover giver naturen os fantastiske oplevelser, som betyder meget for vores velbefindende. Når vi prioriterer klimaindsatser, naturpleje og naturforvaltning, både lokalt og globalt, skaber vi en god fremtid for biodiversiteten, for jorden og for os selv.